er til strategicafé. Yes. Ja, hvad bruger I det til her i KFR? Jamen, vi bruger det jo til at integrere vores unge i vores arbejdsmetoder. Og især for mig er det lidt en, hvad skal man kalde det? Opmærksomhed på, om den måde, jeg arbejder på, om de unge også synes den. Et af jeg tænker, at jeg har nogle arbejdsmetoder, jeg bruger i forhold til at integrere de unge i medborgerskab og sådan noget, men sker det egentlig i virkeligheden? Gør vi det, vi siger? Hej Thomas. Hej Pernille. Hej. Du skal fremlægge noget i dag. Ja. Hvad kommer det til at handle om? Jamen, det kommer til at handle om mindsteindgreb, vi har her i caféen. Ja. Har du erfaring med det? Ja, det har jeg. Jeg har været i gang med i caféen her i en 4-årig proces, og er ved at være i sidste stadie. Så det er flot. Ja, der vil de bruge lidt min historie, fordi jeg er nået at rykke mig så langt. Det er da fedt. Ja, det er så, men jeg er også lidt nervøs og lidt spændt på det. Ja, det er jeg sgu. Det skal man være. Ja, så, men det skal sgu nok blive godt. Ja, held og lykke med det. Tak skal du have. Hvordan har det været at inddrage borgerne i jeres præsentation den her gang? Det har vi ikke rigtig prøvet før. Nej, det har været rigtig, rigtig godt, men det har også været en udfordring, fordi jeg har lidt opdaget, at nogle af måderne, vi taler på, når vi bruger vores faglige udtryk og sådan noget i forhold til relationer og sådan noget, det har de svært ved at forstå, hvad man egentlig mener. Så jeg har måttet vente om nogle gange og givet nogle ordentlige forklaringer på hvad er relationer i forhold til hinanden og sådan noget.